Græskar findes i mange former og farver og er virkelig dekorative, og er meget mere end udskårne hoveder til Halloween. Græskar er en planteslægt under græskarfamilien, der består af ca. 13 arter. Planterne kommer oprindeligt fra det tropiske og subtropiske Amerika. Græskar er krybende eller klatrende urter og får nogle store gule blomster. De orangefarvede græskar er efterårets herligste grøntsag. Syltede græskar med vanilje er der mange, som nyder at spise. Er græskar en frugt eller en grøntsag? Afhængig af, hvem du spørger og hvilken definition du bruger, så er der forskellige meninger. I hverdagssammenhæng kaldes de ofte grøntsager grundet deres mindre søde smag og deres vækstbetingelser. Fra et botanisk perspektiv er græskar dog en frugt, fordi de er et produkt af en frugtbærende, blomstrende plante. Men har det nogen betydning, om det er en frugt eller en grøntsag? Ja, det har det. For det at kalde en græskar en frugt, giver os et helt nyt, ofte glemt perspektiv, at græskar slet ikke behøver kun at være forbeholdt salte retter. Med deres bløde tekstur og milde smag er græskar en ideel samarbejdspartner til efterårets kager. En simpel test hjælper med at identificere, om et græskar er modent. Bare bank på det skal, og hvis du hører en hul lyd, så er du sikker på, at græskarret er moden. Græskar beriger os med en speciel, men mild smag. Skallen er for det meste hård, men dog spiselig, mens de indre dele er bløde og lettere at tilberede. Frø kan ristes og bruges som en salattopping eller en simpel snack. Græskar ender ofte som cremede supper eller lignende uden for hoveddøren med et uhyggeligt ansigt og ser aldrig vores middagstallerkener. Men der virker til at være nogen forbehold, når man tænker på det orange vidunder som en bageingrediens. Undtagen når det kommer til den klassiske græskartærte, som stammer fra USA. For at græskar smager godt i en kage, skal der næsten altid lidt krydderier til. Det kan for eksempel være kanel og ingefær eller en krydderiblanding. Ha' det nu sjovt med denne fantastiske frugt, og en tur som selvplukker gør det ekstra hyggeligt.